Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne taske fra Depeche. Her er fat i en super smart taske lavet i det her vasket skind. Rigtig flot pyntet med forskellige nitter her foran. Det gør den lige lidt mere ro. Den kan både bruges som skuldertaske, klods eller pung. Der medfølger en lang regulerbar skulderrem, som man kan klikke af og på her foran. Og det samme kan man med håndledsremmen. Der er lynlås her om bagpå, og for at komme ind i tasken, så åbner man den her toppen med lynlås. Indeni er den godt opdelt, og den er ret rummelig. Der er to store rum her, en på hver side af lynlåsrummet. Og der er plads til et kreditkort. Der er simpelthen lavet små rum, så der er plads til tre på hver side. Der er også en lynlåslomme her på den ene side. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.